Min kone og jeg har en hemmelighed fra unitiden, som vi aldrig har fortalt til nogen. Min kone og jeg har været sammen i 10 år, og vi har været gift i 5. Vi har en datter på 2 år. Da vi først begyndte at date, var vi begge på universitetet og ret broke. Min kone havde et fuldt scholarship og et deltidsjob. Jeg havde et delvist scholarship og et fuldtidsjob. Vi kæmpede virkelig for at få det hele til at løbe rundt. En dag kom min kone til mig og sagde, at hun var gravid. Vi var begge skrækslagne. Vi anede ikke, hvordan vi skulle have råd til at få en baby. Vi vidste ikke, hvordan vi skulle fortælle det til vores forældre. Vi var usikre på, hvad vi skulle gøre. Vi talte længe om det og besluttede, at det bedste for os var at få en abort. Vi ønskede ikke at bringe et barn ind i verden, som vi ikke kunne sørge ordentligt for. Vi ønskede ikke at ødelægge vores fremtid. Vi ønskede ikke at skuffe vores forældre. Vi gik sammen til klinikken, og det var noget af det sværeste, vi nogensinde har gjort. Vi græd begge hele tiden. Vi følte begge, at vi traf den rigtige beslutning, men det var stadig utroligt hårdt. Da det var over, lovede vi hinanden, at vi aldrig ville fortælle det til nogen. Vi ønskede ikke, at nogen skulle vide, hvad vi havde gjort. Vi ønskede ikke, at nogen dømte os. Vi ønskede ikke, at nogen skulle tænke mindre om os. Vi færdiggjorde begge vores uddannelser og fik gode jobs. Vi blev gift og fik en smuk datter. Vi er begge meget tilfredse med vores liv. Men en gang imellem tænker vi på, hvad der kunne have været.